Hey! Her er netthehitman.dk og Jens Marius. Og velkommen tilbage til den her serie med fra Jyske Bank med Jens Spil, Jens Marius. Som den måske vågne seer vil se, så har jeg lidt flere penge nu, end da jeg sluttede sidst. Og det der sådan set er sket lidt, det er bare at jeg havde lavet en optagelse, hvor jeg havde gennemført den her mission, som vi nu skal ud på. Og min computer, den ville simpelthen ikke, den havde ikke optaget det ordentligt, og det hakkede og gjorde ved, og der var ikke noget billede på, og det var helt skidt. Så jeg blev nødt til at spille de første missioner igennem en gang til, og så blev jeg nødt til at starte forfra, som man siger. Så derfor har jeg lidt flere penge, end jeg havde sidst. Og mit brugernavn ude i menuen herude, den hedder Far nu. Det var bare, fordi jeg skulle lave et nyt brugernavn for at få lavet en ny bruger, for at få spillet fra starten af igen. Men vi skal se i gang, og med den her mission, vi har fået her, der hedder Oktantyveriet. En gammel varevogn er blevet tanket op, men chaufføren er kørt uden at betale regningen. Er det mon banden? Du skal finde en boksnøgle i Sønderjylland og aflevere den til mig i Jyske Bank i Silkeborg. Held og lykke, B. Skak, bankdirektør. Pas nu godt på Jens Marius. PPS. Sporene fører ind i Hovslund Plantage. Jamen, lad os da se, om vi kan finde det. Vi skal lige have nogle point her, så vi kan... han er godt nok blevet træt, hva'? Vi skal lige se, om vi kan finde nogle købane, så vi kan få nogle point. Ja. Er der et Elvis Presley museum? Det ved vi, hvad er. Jep. Så kan vi da gå lidt mere oprejst igen. Og det var vist Tyra. Altså, det er meget de samme spørgsmål, man får, men ja. Sådan er det. Der sker ikke noget ved at få spørgsmålene gentaget. Man kan kun blive klogere og klogere, hver gang man svarer på dem. Nå, jamen vi skulle en tur til Sønderjylland, men vi skal lige have lidt mere her, så... Hvad var Danmarks bruttonationalprodukt per indbygger i 94? Rigtig godt spørgsmål. $28,000. Ja. Danmark havde et bruttonationalprodukt på $28,245 per indbygger. Ja vel. Så prøver vi at se en gang her. Det har vi også haft før. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. 14 meter. Det var tæt på. Nå, lad os komme til Sønderjylland. Sønderjylland. Så ruller toget ind på Esbjerg station. Sallingsundbroen satte en stopper for færgesejladsen mellem Pinen og Plagen, har jeg hørt noget, der var i hvert fald noget dengang. Yes. Nå. Lad os se, der var noget, vi skulle finde i en eller anden Hovslund Plantage. Der må vi alle sidde, hvor der er noget græs. Jeg ved, hvad det er. Et hotel. Det var godt. For nu blev det også nat. Så blev vi heller ikke taget af røveren. Vi tjekker ind. Og så er det dag igen. Skønt. Jul, det er Gammelby.
Nej, det er jo også snart jul. Ja, det bliver spændende. Lad os se her. En lufthavn. Kan vi åbne lufthavnen her? Uppeti. Aeroporto. Så kommer vi til Vejle. Og hvilken dansk popmusiker har et museum tæt ved Himmelbjerget? Det er, så vidt jeg ved, Jodle Bjerge. Og hvad har vi der? En ship. Går vi lige en tur ud i vandet her. Så kommer vi lige over på noget land her. Det er vist Fyn, er det ikke der? Det tror jeg, der. Den har vi ikke låst op for endnu. Men Hovslund Plantage, kan vi vide, hvor det ligger henne? Hvilken dansk racerkører kører Stewart Formel 1? Det har Jan Magnussen. Jep, jep. Så kommer vi til Hasle. Og Nordborg. Og der er også en færge her. Sønderborg Slot. Og der var det der med ham, en eller anden, der havde sat Christian den anden. Ja, ham vil vi nødigt glemme. Så næste gang vi får et spørgsmål om, hvem der sad fængslet på Sønderborg Slot, så er det Christian den anden. Fyrkat. Jeg mener, den ligger oppe ved Hobro. Ja, ja. Legoland. 60, 80, 100, 40, 70, 60. Jeg kan ikke huske, om det er 60 eller 80. 60, 80, 50. Ja. Der er nok 80 millioner klodser nu. Mindst. Jamen lad os se, hvad vi har her. Et hotel. Og lad os se gang. Et arbejde. Nå. Velkommen til jobbet som ekstrem sportsguide. Lad os prøve at se en gang her. Jamen, det tager vi. Ved Ironman Triathlon konkurrerer man i tre discipliner, cykling, svømning og løb. Hvor blev det første triathlon på Hawaii, tror jeg nok. Ja, ja. Slædeløb. Det ved jeg ikke. Hvor mange kilometer? Hvert år i marts afholdes et hundeslædeløb i Alaska, som kaldes det sidste store løb på jorden. Det ved jeg ikke. 950 km måske. Det er godt nok langt. 800. 650. 800. Og ja. 1850 km vedløb. Okay. Javel. Det klik. Og den her, den har, tror jeg også, vi har haft før. Det er Whitewater Kajak Roing. Snowboard. I 84 måske. 81. Sir Edmund Hillary Norgay. Han, det ved jeg ikke, bjergbestiger. Ja. Mount Everest. I 53. Mount Everest regnes som med sine 8.848 meter verdens højeste bjerg. Hvornår blev Mount Everest bestiget for første gang succesfuldt? Jeg mener, det var i 53. Så det er ikke, fordi det er så mange år siden, faktisk.
Det der, det ligner noget dragflyvning. Ja. Base jump, det er faldskærmsudspring. Snowboarding blev medtaget som olympisk disciplin i... Det ved jeg ikke, i Calgary. I 88. Nej, 98 i Nagano. Javel. Aqualungen eller lungeautomaten. En del dykkeudstyret, man putter i munden og får luft igennem, når man scuba-dykker. Hvem opfandt aqualungen? Og ikke det var Jacques Cousteau? Ja. En masse penge fik vi tjent der. Og hvem sang om, det gjorde John Mogensen? Lad os prøve at se en gang her. Et køb en her. Hans Tausen, han var reformator. Jeppedabedab. Hov, hvad står der der? Hovslund. Så må så ikke nøglen eller et eller andet, vi skal finde den her et eller andet sted. Det må have været Bro. Hovslund. Herlufstenen. Yeah, der var nøglen. Herlufstenen omkring år 1900 efter krigen i 1864 førte tyskerne stenen til Potsdam som sejrstrofæ, men i 52 blev den bragt tilbage til sin oprindelige plads på Hervej. Ja. Jamen, tak for hjælpen, Lise Marius, og lad os se, om vi kan komme tilbage og få afleveret nøglen til bankdirektøren. Vi skal lige have fundet Esbjerg Tønder. Så er det i hvert fald den forkerte vej. Så skal vi lidt længere nordpå her. Hvilke farve trusser? Ja, den har vi også haft før. Det er sorte. Så. Lad os se en gang her. Ja, er der et Elvis museum? Yep. Så har vi også snart fuldt liv igen. Og hvem blev mødt i Finder Roblade? Det gjorde i Klipping. Jamen, så skal vi tilbage igen. Fyn er midlertidig ude af drift. Men vi tager til Østjylland. Til Randers. Nej, det er midt om natten. Så må vi ikke håbe, røveren han kommer og tager alle vores penge, så der må der ligge vist et hotel her, så vidt jeg husker. Lad os tjekke ind. Sådan der. Så har vi sovet. Og brugt en masse monatas. Sådan der. Og vi har fundet. Tillykke og hurra. Du har fundet den fjerde nøgle, og du har dermed gennemført level 1 Jylland. Men jagten fortsætter i level 2 Fyn. Fortsat god jagt. Bankdirektør B. Skak. Jamen, jeg tror rent faktisk, det her det var tid til at slutte. Det var et passende tidspunkt at slutte det her afsnit på. Så jeg synes bare, at vi skal sige hey, hey, hey. Og vi ses i level 2 Fyn. Og jeg har faktisk været så heldig, at jeg har skrevet til Jyske Bank, fordi at man skal bruge nogle koder for at komme videre til level 2. Og de var så søde op ved Jyske Bank og sendte mig de her koder. Og jeg kan da lige... fortæl, hvad koden er her til level Fyn. Det er et G og et D og et W og et Q
og et sekstal, og endnu et sekstal, og et tretal. Så G, D, W, Q, 663. Det er koden til Fyn, hvis I finder det her spil her. Så jamen, kan I have det rigtig godt. NetTheHitman.dk siger tak for denne gang. Vi ses. Hej, hej, hej.